Ananap amma atatap asasa asaka ine kugera biyumaka. Yo, du som afdrag bunge hitseraslunger. Broswe sweat sweat. Digge slurri. Ай, тиллиппуна тиллиппоқ краавакаасо сисиннаангиттоо кraa кинаана уна вака уна кraa кисатигу тиллипоқалату кraa просек тиллипжуапа кraa тиллиқаттаарсинаагила краавакаасо уна кraa тиллитту саасинаагила Du synker lidt for mig det her days. Jeg kigger på dig. Jeg kigger på dine øjne. Og jeg kan ikke se en sjæl. Jeg vil også sige din sjæl, men nu er den væk. Jeg ved ikke, hvor den er. Jeg ved ikke, hvad der skete, men du tænker lidt for meget. Du tænker alt for meget, faktisk. Selvfølgelig er det skræmmende. Selvfølgelig er det hårdt. Selvfølgelig er det godt. Selvfølgelig er det lige meget, hvad det er. Det kan være godt eller dårligt. Men du tænker lidt for mig det her days, og det er godt nok. Du skal i hvert fald tænke sådan der, så skal det være fandme godt. Anna taqappunga anna tiga ila muagut sulapangilagut sulkuyingilagut kisha qoppo ayungilanga ta oqoffissavaqa ay aalangila kisha itoqopputitaamaanaga ayungilanga asavukki taaqoqqanuqoppa oqungilarluunni qaai vakava walaluwaqqinaasunga kisha anna tigalungila waasunasunga vakavunga tusaasinnaangiliyu sulkiftingilagut sulapangilagut sulkuyingilagut kisha tusaasappa annaatiga kaakaktunga kia ila kikkarullarbunga neringilingsulling sorunneringiling annaatigisunneringila taamaattarpugut sulapangilara sulkuyingilara kia kisha asavara. You want a driving license? Motherfucker, then go out and get it, motherfucker. You have the money for it. But you still you gonna use it like your bitch, don't you? Du er sammen med hende, I er kærester, men ikke er gift. Så hvordan fuck kan du bruge de penge på hende? Det er du så åbne dine øjne. Du mister sig selv over alt det her bullshit. Nu er du så åbne dine øjne. Jeg ved ikke, hvem du er længere. Jeg er nødt til at vågne op. Jeg sådan er min ven. Jeg sådan er mit bedste ven i det mindste. Jeg ved ikke, hvem du er længere. Jeg tror ikke engang, vi er venner længere, fordi du er fandme ligeglad. Du elsker kun hende, du hænger ud sammen med kun hende. Når vi hænger ud sammen, så selvfølgelig skal hun komme med. Ingenting skifter. 4 måneder sammen med hende, ingenting skifter. Du plejer at skifte for det gode, for det værre, men du plejer at skifte indlandet. I don't know what the fuck truly happened to you. Dumbass, but you keep overthinking for what? Du tænker. Selvfølgelig tænker du lidt for meget, alt for meget. Selvfølgelig tænker du, hvad har jeg gjort? Hvorfor siger jeg det? Hvorfor gør jeg det? Nu er hun sur, nu hader hun mig. Nu er jeg trist, nu er jeg sur på mig selv. Nu er jeg sur, jeg kan ikke gøre det her. Nu skal jeg grave. Hvad fuck er det for noget, mand? Jeg er nødt til at vågne op. Hvad fuck er det her? Hvad fuck er du? Hvad fuck er mit ven? Hvad fuck er mit bedste ven? Jeg ved ikke, hvem du er længere. Du tænker alt for meget. Du tænker lidt for meget. Du tænker alt for meget. Du tænker. Du bliver ved med at tænke. Godt, dårligt, jeg ved det ikke. Det er der, du tænker. Det er der, du ved, det du tænker på. Shit, du tænker lidt for meget. Du tænker alt for meget. Du tænker for. Du tænker til. Jeg ved det ikke. Jeg kigger på dig. Jeg savner den da vi mødtes første gang. I det mindste før du mødte hende. Fuck, jeg kan ikke gøre det her. Jeg kan ikke klare det her. Jeg ved ikke, hvem du er. Jeg kigger. Jeg kan ikke det her. Jeg forstår ikke det her. Du tænker lidt for mig det her days. Jeg ved ikke, hvad du tænker på, men du tænker. Du bliver ved med at tænke på hende. Du tænker kun på hende. Du tænker ikke på dig selv. Når hun spiser, og du forstår det ikke. I den her tidspunkt, så kan du til godt sige, når hun pisser, så pisser jeg også.